Hej folkens, velkommen til episode 14 af det her spil. Nu vil jeg gå ned med jer og lige finde ud af, hvad jeg skal lave, lige hurtigt. Så nu vil jeg spille. Så se her, der er en altan, jeg har lavet. Så kan man hoppe op her, og så kan man gå ovenpå til siden her. Men jeg burde faktisk bygge den her, så man kan komme nemmere op. Men lad mig sikre mig godt op. Jeg bruger det her. Hakker lige igen. Sådan der, så hakker jeg lige det her, hvor jeg får det igen. Op sådan her. Sådan nemmere. Og så burde jeg bygge et eller andet her. Lad mig lige tænke mig om. Der. Derovre. Og der. Sådan der. Så har jeg fået den. Lad mig se. Ja, hvor fanden er den blevet af? Og der. Cool. Nu skal jeg bare bygge videre. Sådan der. Sådan der. Så burde vi kunne komme op. Så prøver lige at lave noget, så vi kan komme op. Sådan der. Sådan der. Så kan vi komme op. Og så burde jeg bygge et eller andet ud af et eller andet her. Så det jeg gør her. Lad mig tænke mig om. Lige der. Sådan der. Så ligner det sådan en rigtig halvøjser. Og så prøv at gå ned igen. Lige hurtigt. Og finde ud af hvad vi kan lave. Tænker jeg lige. Så det er det episode 14. Og I må godt følge mig her på kanalen. Please. Eller hør mig. Ja. Så, vi skal hakke noget mere sten i hvert fald. Jeg har nok pickaxes. Ja, der. Cool. Så nu vil jeg gå ned og hakke noget sten. Lige glad hvor. Jeg skal bare lige have noget til verden. Eller til, hvad jeg kan bruge. Sten er sten. Verden er verden. Så husk nu, sten. Alt det gode. Det er godt at finde sten. Og husk styrke folkens. Aldrig give op. Jeg elsker at spille det her spil. Det gør jeg også dengang jeg havde en server. Lavet ud af Java-fil og alt det der. Altså jeg kunne finde ud af at programmere min egen server dengang jeg var 12 år eller sådan noget. 15 år. Jeg var virkelig god til det. Jeg er god til matematik. Jeg ved i hvert fald 3 gange 6. Det er... Ja. Det er den 26 eller 16. Altså jeg ved 5 gange 5, det er jo 55 eller sådan noget. Eller 50. Eller mindre end det. Så gik den færdig. Prøv lige en ny hakke. Sådan der. Sådan der. Hakker den ned. Der. Der. Prøv lige nok, så jeg fuld op. Sådan der. Hvor så er vi? Nu. Cool. Sådan der, så har vi nok. Vi skal bare op til, jeg tror det her. Ja, det var det også. Prøv lige at hakke her. Så jeg kan se. Sådan der. Sådan der. Hvad var det nu, skulle? Jeg prøver at gå op. Det her er en god gennemvej. Sådan der. Nu er den dumme halvøjser. Nå. Sådan der. Så går vi ovenpå. Og ja. Så skal bare lige finde ud af hvad vi skal bygge. Lige hurtigt. Jeg kan finde ud af at bygge et tag nemlig. Så ved du da, vi bygger lige et tag. Sådan der. Sådan der. Sådan der, sådan der. Jeg skal bare lave det igen. Der. Og lad mig se. Sådan der. Sådan der, sådan der, sådan der. Sådan der. Sådan der. Så det er cool ud. Så vil jeg tage. Og lad mig lige se. Har vi noget tre? Okay, vi har i hvert fald det her. Skal vi se, hvad jeg kan bruge det til. Det ser jo okay. Ja. Har vi nogle fakler? Ja, vi har to her. Cool. Og jeg går lige ovenpå og tjekker om vi kan noget. Ovenpå. Jeg skal ligesom jeg kan lave en tan her. Så der.
Og... jeg har selvfølgelig faldet af. Nå, lad os se, hvordan den ser ud herfra. Altså, det er et flot hus. Men ja. Burde jeg arbejde mere på det? Ja. Nå, sådan der. Det ser cool ud. Sådan der. Lad os se, om vi kan putte noget... Der mangler. Lad os kigge rundt. Det ser ud til, at der er ikke noget, der mangler. Så lad os gå videre. Sådan der. Ind af. Sådan der. Og så skal vi ovenpå igen. Så ja. Så går vi ovenpå. Og så tjekker vi. Den er vej. Min næse klør mig. Havde noget, det klør. Jeg ved ikke, om det er allergi eller sådan noget. Nå. Ovenpå. Masse der. Okay, jeg skal lige se. Har jeg noget sten? Så der skal vi lige tage den. Og lige se, om vi kan bygge noget lige hurtigt. Sådan der. Okay. Så bliver den lidt større. Sådan der. Så lige de her to. Ja. Okay. Det er så cool ud herfra. Jeg prøver lige at finde noget her. Noget jord. Og så kan jeg lige prøve at plante noget, når det regner. Green seeds. Fanden. Og lad os se, om jeg kan lave noget af det her. Jeg havde ikke lige nok. Nå, men så går vi ned, og så kan jeg dør ud af det her, men jeg kan lige prøve at komme ned. Lad os prøve at hoppe. Ej, men så ikke meget liv. Nå, lad os gå videre. Hvad er det, vi mangler? Lad mig tænke mig om. Altså, der er vel lige noget her. Jeg må tænke mig om. Og noget træ der. Det ser sådan ud. Og man så går derover. Det er bare... ja, okay. Det er stadig græs. Nå, men ja. Og der er noget... ja, okay. Lad os se, hvad jeg har. Jeg har den her. Kører lige op der. Skal lige nå. Og så hakker jeg lige noget træ. Så jeg kan bruge det til noget andet. Sådan der. Har vi noget træ. Og det vil blive nat, så tilbage til huset. Se derovre. Ej, der. Nå, det var der. Okay. Sådan der. Jeg skal bare finde vejen ind. Nu kan jeg lige se, at det er siden til højre eller venstre. Når jeg kigger til venstre. Det her. Okay. Tak indvejen. Og den var. Lige meget. Lad ham til planker. Og så skal vi lige finde ud af, om vi kan. Sekunder. Sticks. Det er lederst der. Det er det her lederst. Nå. Så må jeg bare bruge det her. Indtil vi får noget mere. Vi skal helt ovenpå. Og helt ovenpå. Sådan
det er... Altså det første vi gør, der bruger de her to her. Og så lad mig se. Ja, bruger bare resten senere. Og... Jeg er ikke helt sikker. Eller jeg bruger bare den her. Sådan her. Sådan der. Så er der i hvert fald noget. Og nogle torches. Jeg er lige præcis nok til det her sted. Sådan der. Cool. Så kan vi se halvvejene, hvor jeg har været. Og alt det der. Så ja. Og folkens. Tak for at I så med. Okay. I er velkommen til at følge mig her på kanalen. Og I er velkommen til at give et like. Så hej folkens. Og det var det for i dag.